Vi har længe søgt efter en. Hvert år i april bliver Åby Bibliotek bygget om til et forårsmarked med masser af boder, poesi og musik. Touching our rhythm pulses everywhere. Everywhere. Man kan sige, at man får biblioteket set på en anden måde, og man låner også bøger. Jeg har jo set flere gå rundt med bøger. Der er jo også bogbytning for eksempel. Det er februar. Jeg har en pige, der græder, og en vintergæk, der ikke længere er nogen helt vintergæk. Samler dem begge to op og går ind, sætter pigen på køkkenbordet og stumpen i vand. Så sidder de begge to der og blomstrer. Og biblioteket i dag er mere end bare bogreoler. Så på den måde synes jeg, at det viser meget godt, hvad biblioteket kan i dag som kulturcenter, synes jeg. Mit hjerte er som en runesten med indskriften. Her var engang et menneske. Jeg tænker, den der for ro i sig nogle gange. Altså, vi er jo i en verden, hvor der hele tiden er gang omkring os, og uro, eller i hvert fald aktiviteter. Og der tror jeg bare på det der med at sætte sig ved en bog og fordybe sig i den, eller lytte til noget andet. Det tror jeg er sundt. Vil det være lidt en hovedpine?